That's right. Sure? Oh. As a fishing fresh board is for you. You know, if I'm gonna put it, click on that. Ooh, I don't know. Yeah. They're glad to be here. Næste kamp er Kralik mod Michael Eismann. Han er lige kæmpet. Du har 4 minutter. Er det ikke, jeg tror, jeg er. Er det sammen? Sammen med Bækkerne. One in the break. Hvad siger på med den her lønning, Karin? Vi står for den. Det er ikke rigtigt. To minutter tilbage. Trans-kunde igen. Trans-kunde.